Nu kommer julen. Helt af sig selv. Vi planlægger og forbereder, eller flygter alt efter, hvordan vi nu har det med julen. Men højtiden kommer helt af sig selv. Hver dag i december. En ny salme. Et tænksomt ord. Men får vi kun, hvad vi beder om eller forventer, så er vi ilde stedt. Vi tænker nemlig tit både for småt og for smalt. Livet, håbet, ligger i virkeligheden tit i det uventede. Julen er vemod og glæde, med tanker for dem, der var, og dem, der kommer. Ja, hvert nyt liv, der kommer til verden, bærer fremtiden med sig, og dermed et håb. Det håb, som grundlæggende kommer til verden i barnet i krybben. Julenat. Nyd de velkendte og mere sjældne salmer om glæde og håb i Bispens salmekalender her på DK4 fra første søndag i advent.